Det er da et dejligt sted, du har fundet. Mm. Ja. Ja, det er jo rart for mig at komme lidt ud, nu far ikke er her mere. Nej, men det er da klart. Selvfølgelig. Det er hyggeligt at spise frokost med dig, mor, men behøver du at køre den samme smør hver gang? Nu skal vi til at høre om, hvordan det går med Henrik. Hvad har du snakket med Henrik for nylig? Nej, det er nu ved at være et stykke tid siden. Og der er ikke noget vej, mor. Det er helt naturligt. Men hvad er I da ikke uvenner eller noget? Nej, overhovedet ikke. Nej, han har bare så travlt her på det sidste, du ved, med sin kone og sit hus og børn og arbejde. Og det er jeg også. Men vi snakkede sammen i telefonen, og det var hyggeligt og fint. Og så til barndommen. Jamen, I har også altid godt kunne finde ud af det, siden I var helt små. Men der var lige den gang, hvor du ødelagde Henriks cykel, kan du huske det? Der blev han godt nok gal. Jamen, jeg er bekymret for dig, mor, og dit helbred. Men jeg får aldrig noget at vide. Hvad med dig, mor? Hvordan går det med dig? Har du stadigvæk det der med maven? Men nej, det er da ikke noget. Nej, det skal du ikke bekymre dig om. Det skal du ikke bekymre dig om. Ja, og så lidt til den søde tand. Ej, skulle vi så gå derover og få en is? Jeg kan se, at de har de gamle dages derovre. Dem var du så glad for, da du var mindre. Ja. Kunne du ikke bare for en gang skyld sige noget nyt? Overrask mig. Ved du hvad, jeg vil egentlig gerne have, at du bærer min taske. Ja, selvfølgelig. Jeg var ude i går aftes, jeg fik så meget pik, jeg kan dårligt gå.